Hej. Hej. Vi er nu i Vejen. Og, ja, og det er pisse dejligt vejr, og solen den er simpelthen bare ikke her. Nej, det er den ikke. Vi er faktisk på vej rundt for at finde ud af, om der er nogle lokale berømtheder her i omegnen. Ja. Og nu fortsætter vi så vores søgen. Følg med her på kanalen. Ja, gør det. Vi går ned ad en stille og rolig villavej. Yes. Der står 70-88. Yes. Vi går ned. Men der er ikke nogen mennesker. Men der er ingen mennesker. Det er mennesketomt. Ja, men der er fuld kvider. Og det skal vi tage højt personligt, fordi at det er simpelthen så godt der i dag, at det er simpelthen lige til at være rigtig glad over. Ja. I skal bare se postkasser. Postkasser. Dem har de mange af. Og det er rigtig godt, fordi de har hver en. Ikke? Ja. Så det er skidesmart. Nu vil vi nu gå ned, og vi tager simpelthen den sidste. Ja, det gør og vi prøver at finde ud af... Vi hører lyde! Ja, og vi hører lyde! Der kommer en! Der kommer Justin Timberlake, mand! Hold op, mand! Og han har Beyoncé på røven, men hvad sker der? Ja, og det er så godt. Ja, Justin Timberlake. Kan vi lige få en af dine sange? Kan vi lige? Hvad synger vi? Den der, my love, my love. Ej, den er skidegod. Bye, bye, bye. Yeah. I don't wanna be a fool. Umbrella. Ej, der kommer nogen, der kommer. Nej, nej. Jo, en af mine naboer. Kom. Nej. Kom, der er ikke nogen, der er lyst. Hvem bor derinde? Bor der ikke?